God aften. Jeg sidder herhjemme i dag, og faktisk siden i mandags har jeg været herhjemme, fordi som du måske har set på Instagram eller Facebook, så er min søde kæreste Anne svær kommet til skade og fået en hjernerystelse og går på krykker, fordi hun er helt forslået, hun er faldet ned ad en trappe. Så det er noget værre skidt, så derfor er jeg hjemme for at holde øje med hende for det første, fordi det er vigtigt, når man har fået hjernerystelse, at der er nogen til at holde øje med en, at man ikke besvimer eller får det dårligt eller et eller andet, og så selvfølgelig også for at hjælpe hende med alt muligt, fordi at det er lidt svært med krykker, og når man ikke rigtig kan så meget. Så derfor sidder jeg herhjemme og har haft en lang dag i dag herhjemme og har fået noget sindssygt meget. Og lige nu, der er jeg i gang med sådan at lukke ned for i år. Hvis du ser det her på et eller andet tidspunkt, så kan jeg lige fortælle, at det er december. Det er den 20. december, og vi er ved at slutte året af i Saxis. Vi har nået vores mål, så det er vi super glade for. Har næsten fordoblet omsætningen i forhold til sidste år. Har fået langt større virksomheder til salg. Vi har faktisk næsten også fordoblet den gennemsnitlige salgspris på de virksomheder, der er kommet til salg. Så det er også et af vores mål, at vi gerne vil det. Begynde at henvende os mere til de lidt større virksomheder. Der er større aktivitet på Saxis lige i øjeblikket, end der nogensinde har været. Mere trafik, flere beskeder. Alting er godt. Nå, nu kommer jeg til at snakke om, hvor godt det går ved Saxis. Det var egentlig ikke det, jeg ville snakke om. Det, jeg ville snakke om, var, nu er vi ved at lukke året ned. Og så vil vi lægge vores strategi for næste år. Og der har jeg kigget meget på, hvordan jeg skulle lægge den plan for næste år. Og det er jo selvfølgelig noget med at kigge på i år, og hvad har man lært af de ting, vi har gjort i år, de fejltagelser, vi har lavet i år. Fordi man laver altid fejltagelser i en startup, når man gør, eller man ikke har prøvet før, eller angriber et nyt marked, eller skal lancere noget nyt. Det er meget nyt, det vi laver i Saxis i forhold til her. Vi er ved at lave noget, som ikke findes allerede inden for den her branche med køb og salg og virksomhed. Og det er enormt spændende, men det gør også, at man laver rigtig mange fejl, og dem skal man, må man jo så bare lære af til næste år og lægge en plan ud fra de ting, vi så har lært i år. Vi har lært rigtig meget, men det er så en af tingene, jeg kigger tilbage. Den anden ting, jeg gør, og det er egentlig det, jeg gerne vil snakke om i den her video, det er, at jeg kigger fremad og ligesom siger, hvor er det, vi skal ende henne. Og det, hvor vi skal ende hen i Saxis, det er, at vi skal lave Europas største markedsplads for køb og salg af virksomheder. Og så ligesom gå tilbage derfra og sige, okay, men for at have Europas største markedsplads online for køb og salg af virksomheder, hvad skal vi så have? Altså kan man ligesom skære det ned til til fire ting, har jeg også skåret det ned til, vi ligesom skal have. Og så gå et skridt længere tilbage og sige, okay, for at have de fire ting, hvad skal vi så have? Og så tage det helt ned til, hvad skal vi så lave i løbet af året 2018 for at opnå det her på længere sigt. Og så kan man bare til at tænke på, at det er faktisk noget, som jeg, den måde jeg arbejder på, også til hverdag, også med små opgaver, som jeg tror betyder ekstremt meget for, hvor godt det bliver, det du laver. Det vil sige, hvis jeg skal lave et interview med nogen, så sætter jeg mig ned, før jeg laver interviewet og spørgsmålene, og starter med slutningen. Altså starter med, hvad skal lytteren have ud af interviewet? Hvad vil jeg gerne have, at lytteren får ud af interviewet? Så skriver jeg nogle bullet points ned til det. Jeg vil gerne have, at lytteren går derfra med et konkret råd, de i hvert fald kan gå i gang med at bruge, lige så snart de har hørt interviewet. Jeg vil gerne have, at lytteren også bliver underholdt lidt og måske griner en lille smule under interviewet. Jeg vil også gerne have, at lytteren bliver inspireret for nogle nye idéer til deres egen virksomhed måske. Eller der kan være alle mulige ting, man gerne vil have ud af det. Men prøv lige at tænke over, hvad er det, du gerne vil have, at lytteren skal gå derfra med? Er der 3, 4, 5, måske 6 ting eller flere, som du kan sige helt konkret, det her kunne jeg rigtig godt tænke mig, at lytteren tager tilbage med bagefter. Og så laver du spørgsmål ud, for det så tænker du, hvad kan jeg spørge om, som kan give et svar, som kan give lytteren det her, jeg gerne vil have. Og sådan, nu er det bare eksempel med interview, men sådan gør jeg med næsten alting. Hvis vi udvikler noget, hvad er det brugerne skal have ud af den her funktion? Start med det, og så gå baglæns derfra, og så sige, okay, hvad er de kritiske ting, der skal udvikles for, at brugeren får det ud af den funktion? Okay, det samme med vores markedsføring. Hvis vi laver en eller anden kampagne, hvad er det, vi skal have ud af den her kampagne?
Og så går baglæns derfra. Hvad skal vi sige? Hvad er det, vi skal kommunikere? Hvem skal vi kommunikere til for at få det her ud af den kampagne? Og sådan med alting. Altid start med slutningen. Og fuldstændig det samme i dit eget liv. Beslut dig for, hvor du gerne vil ende henne. Både på kort sigt og på lang sigt. Hvor vil du gerne ende henne i år, når du står, eller næste år, når du står i slutningen af 2018? Er der så 3, 4, 5, 6, måske flere punkter, du kan nævne, som du kan sige, det her vil jeg gerne have ud af året 2018. Og på samme måde med livet, når du skal på pension for eksempel. Hvad er så nogle ting, hvor du ligesom siger, det vil jeg gerne have opnået inden da? Og så gå baglæns derfra og planlægge, hvad skal jeg så gøre for at opnå de ting? Start med slutningen. Det er jo en af de 7 vaner fra bogen 7 Habits of Highly Effective People af Stephen R. Covey, som er en vildt fantastisk bog, man skulle tage at læse. Jeg tror faktisk, jeg har lavet en anmeldelse af den inde i nogle af mit bogklub-videoer, så det kan vi prøve at kigge på. Start med slutningen. Super godt råd. God aften.